okay. Det er lige der, Pia. I kender det godt, ikke? Vi kender dig hele tiden lige nu. Det er helt vanvittigt. Det er så god sex. Ej, det er mega fedt. Det er, nice. Det er så dejligt. Altså, jeg kom 5 gange i går. Ej, hvor er det bare godt. Jeg kom 5 gange, ja. Wow. Altså, Thomas og jeg, vi har også stadigvæk rigtig meget sex. Ja. Ja. Jeg synes, jeg er super vigtigt, at man holder det ved lige, også selvom man har været sammen i rigtig mange år. Ja, det skal ikke dø. Det er sørgeligt. Også vigtigt. Ja. Ej, undskyld, Maria. Det tænker jeg slet ikke på. Det er måske ikke så fedt for dig for vores dyriske sexliv lige op i hovedet. Nå, ej, Pia, det er så okay. Ej. Det er okay. Nej, men man skal jo også huske på, at sex heller ikke er alting. Nej. Altså, det er fandme også lidt overrated, synes du ikke, det Lærke? Jo, altså, det kan det virkelig godt være i hvert fald. Men, og der er jo også rigtig mange andre ting, man kan lave. Eksisterer, ja. Ser du nogle gode serier for tiden, for eksempel? Ja, jeg ser faktisk The House of Cards. Har I set den? Den er fed. Den er så god, og den handler jo om alle mulige andre ting. Altså, den handler jo om politik og alt muligt. Ja, det er rigtigt. Og jeg ser det altså også alene nogle gange. Ja. Nå, det kan man jo bare godt. Ja, det er rigtig fint. Ser dig og Thomas noget? Ja, og nogle gange ser jeg det også alene. Ja. Men Pia, jeg var faktisk sammen med en i lørdags. Hvad var det? Han der midt på barn. Okay. Ej, what? Ja. Hvor lang tid har du kendt ham? Jamen, det var fordi, vi var ude, og så mødte jeg en i lørdags på baren, så jeg kender ham ikke. Hvordan? Okay. Men, Living wild. Ja. Ej, var det fedt for dig? Ja. Ja, altså stille og roligt. Mega fedt. Det var rart. Ej, var det fedt. Ja, han var ret sød. Så får vi bare en masse god sex begge to. Ja. Godt for os. Okay. Det var ikke altså, det er også fedt at have sex med en, man kender, ikke også? Altså, en fast partner. Så kender man hinandens kroppe, og man ved lige præcis, hvad hinanden godt kan. Det er så. Skal vi tage ud på lørdag, så? Ja, det kan vi da godt. Ja, det kunne da, man skal altså også passe lidt på med de der one-night stands, ikke? At det bliver for meget. Jo, det er rigtigt. Så man ikke bliver sådan en total rundetrunde. Mm. Ikke, at du er det overhovedet, Maria. Nej. Og på den måde kunne jeg gå fra at være en sørgelig jomfru til at være en billig slot.